holdning det er, at homoseksuelle, det er egentlig ikke rigtigt menneske. Fordi at, der er en grund til, at Gud, eller hvad man kan sige, at de har skabt to forskellige hvide mennesker. Og det er ikke to af de samme mennesker, der hænger sammen, synes jeg. Jeg har ikke noget imod dem. Jeg synes, det er fedt, at de tør at springe ud. Og ja, de er vel mennesker ligesom alle os andre. Så ja. Min holdning til homoseksuelle, det er, at jeg synes, det er helt okay at være homoseksuel, og jeg har ikke jeg har ikke på den måde nogen dårlig mening om den. Jeg synes, det er godt, at man tør være sig selv og tør at springe ud som en anderledes person end alle andre, end alle heteroseksuelle. Det er godt at være sig selv. Jeg tror, at det er fordi, de nok er bange for, hvad folk vil sige, og er nok lidt bange for at blive set anderledes på. Og det synes jeg faktisk er en lidt ærgerlig ting, fordi at selvom man har valgt at springe ud som homoseksuel, så synes jeg ikke, det er fair, at man skal ses anderledes på. Jeg tror, det er fordi, at de er usikre, og at folk gerne vil mobbe dem. Og hvis det var, at der er en, der sprang ud i vores klasse, så tror jeg også, at jeg vil mobbe dem, fordi jeg synes, det er for mærkeligt at springe ud som homo. Hvis det var mig, der blev adopteret, for eksempel, så ville jeg faktisk måske nok have lidt svært ved at have hvis jeg for eksempel havde 2 fædre, hvis det var 2 mænd, der adopterede mig, det ville jeg nok ikke synes så meget om. Men på den anden side, så er det jo fair nok for dem, som gerne vil have børn som homoseksuelle, at få børn, fordi at det er jo ikke fair, at de skal droppe det, bare fordi at de er til det samme køn, synes jeg ikke. Så det er sådan lidt både og. Jeg har det fint med, at de vil adoptere, men børnene må have det hårdt med at komme i skole og sige, at de har 2 mødre eller 2 fædre. Men samtidig er det hårdt, må det være nederen for de 2 mødre eller de 2 fædre ikke at kunne få børn sammen. Så. Jeg synes, det er helt fint. Jeg synes, de skal have de samme rettigheder som os andre. Jeg synes, det er fint. De skal have lov til det ligesom alle andre. Men jeg kan samtidig også forstå, hvorfor der er nogen, der synes, det er irriterende at se på. Altså, jeg har ikke specielt meget lyst til at se 2 mænd kysse, men de skal vel have lov til det. Jeg synes, jeg har det bedre med, at det bliver gift på rådhuset, fordi at kirken var, ifølge mit hoved, lavet til bruden og manden, ikke til 2 mænd eller 2 damer, for den sags skyld. Det er ikke retfærdigt. Jeg synes ikke, det er retfærdigt, at der er nogen, der skal dø på grund af det, de tænder på. Altså hvis de tænder på mænd, når de tænder samme køn. Bare fordi, at de ikke er ligesom de fleste af os andre, så er det ikke fair, at de skal dø for det. Nej, det ved jeg ikke helt. For at være helt ærlig, jeg har jo slet ikke noget imod homoseksuelle, men i nogle lande kan det jo godt være, at det er bestemt, at man skal være sammen, mand og kvinde,